Jeg hedder Regina, og jeg er skorstensfejerlærling i Jyderup. Jeg blev skorstensfejer, fordi jeg godt kunne tænke mig at være udenfor, ude i det fri. Altså det der med kontorarbejde, det var ikke lige mig. Og så min far, han var skorstensfejer. Derfor har det altid ligget lidt i kortene. I dag har vi lavet en stålforing for at renovere kundens skorsten. Vi renoverer skorstenen, så hullet i skorstenen bliver mindre. Det giver også en hurtigere røghastighed, sådan så trækket bliver bedre i skorstenen. Og dermed så forurener vi mindre. Det er jo også for kundens sikkerhed. Hvis vi har en gammel muret skorsten, så hvis der er nogle utætheder et sted, så kan vi jo risikere, at der kommer noget kolinde og nogle anden sundhedsskadelige farer, altså ind i huset til kunden. Jeg har også været ude og rense en halvfødselskorsten. Den er ca. 32 meter høj. Ofte så har vi en rigtig god udsigt, når vi står og fejrer skorstenen op fra taget af. En skorstens opgave er at fjerne røgen i takt med, at den bliver dannet. Og skorstenen skal også trække noget luft til forbrændingen. Og hvis ikke at den kan det, ved at der sidder for meget sod i skorstenen, så kan den ikke udføre sin opgave ordentligt. Og derfor så kommer skorstensfejeren og renser den sådan så, at der ikke bliver forurenet så meget, og at den kan udføre sin opgave. Det er lige meget, om man er dreng eller pige, fordi i skorstensfejerfaget, der er egentlig plads til begge dele. Jeg har valgt at være skorstensfejer, fordi det er et fagligt stolt fag. Man kan sagtens være kvinde i et skorstensfejerfag, det er ikke et problem.